Mads havde ikke mange penge. Mads havde et job, men ikke et godt et. Det, der gjorde Mads glad og kunne redde de triste dage, var hans elskede hund Alfred. De havde flere minder, end der var stjerner på himlen, og de var hinandens bedste venner. Inden Mads, for mange år siden, fik Alfred foræret af sin nu afdøde far, havde han ingen venner. Mads havde altid været indelukket, og i sin folkeskoletid blev han mobbet af de andre, fordi han fik de dårligste karakterer. Det eneste, der holdt hans humør oppe, var tanken om, at Gud altid ville beskytte ham og elske ham for den han er. Men en dag blev Alfred erklæret alvorligt syg, og det eneste, der kunne redde ham, var en operation. Det stod bare sådan til, at Mads ikke havde så mange penge, som operationen kostede. Derfor havde Mads ikke rigtig noget andet valg, end at få aflivet hunden. Mads fik ikke lang tid til at tage afsked med hunden, og allerede dagen efter fandt aflivelsen sted. Da dagen var kommet, kunne Mads ikke klare at overvære Alfred blive aflivet, så han satte sig derfor ned i den nærmeste stol ude foran operationsstuen. Mads stirrede melankolsk i hjørnet, som var mørkt og støvet. Støvet i gulvet havde en mærkelig kvadratisk form, og det lignede næsten, at der var glimmer på. Tiden gik udholdeligt langsomt, og Mads blev nødt til at gå hen til støvet for at glemme tiden. Han satte hånden på det kvadratiske støv, og han kunne mærke, at det ikke bare var støv. Han tog fat om det og gned det mellem sine fingre. Han kunne ikke tro det. Han puslede på det, og ja, det var en lotto-kupon. Men hvad fanden? Han havde aldrig vundet noget i sit liv. Der var en skraldespand 2 meter væk, men han havde alligevel en sølle 25 øre i lommen, så hvorfor ikke? Ja, råbte Mads. Til hans overraskelse vandt han den store gevinst. Da han så de 3 guldbarer, som symboliserede den helt store gevinst, tænkte han med det samme, at det måtte være Gud, der havde givet ham og hans hund en chance for at få endnu flere minder. Mads kastede sig ned i knæ, hvorefter han sprintede hen mod aflivelsesstuen. Han nåede lige akkurat at komme i rette tid, inden lægerne placerede sprøjten i den stakkels hunds forben. Mads løb hen til Alfred og lagde armene rundt om ham. Aldrig havde han følt så stor en glæde som lige præcis på dette tidspunkt.